som vi synes, vi fortjener i den offentlige sektor. Nok er nok! Her til eftermiddag demonstrerede offentligt ansatte. De forsøger at råbe forhandlerne op forud for nye forhandlinger om en overenskomst. Vi er i en situation, hvor det her kan både ende med forlig, og det kan også ende med konflikt. God aften. Fra i morgen mødes folk fra fagforeninger og arbejdsgiverne igen til forhandlinger om overenskomst. Men allerede her til formiddag mødtes repræsentanter for de faglige organisationer. Og i dag har offentligt ansatte demonstreret. Vi er indkaldt til forligsen på det kommunale område i morgen, på det regionale område på torsdag. Og jeg fornemmer, men det er kun min fornemmelse, at det er den her uge, der bliver afgørende for, om vi får landet et resultat eller ej. Sidst på eftermiddagen samledes flere tusind i København. Her er det københavnske pædagoger på vej mod centrum af byen. Kravene fra de offentligt ansatte er bedre løn, ret til betalt spisepause og så en arbejdstidsaftale for lærerne. Nu vil hun snakke om det hele på en gang og se, om hun kan se for sig skelettet til en samlet aftale. Og der er vi sådan set enige i, det er nok der, vi er nået, og nu skal vi til at snakke om det hele som en helhed. Offentligt ansatte gik altså på gaden flere steder i landet i dag, blandt andet i København. De har skrevet både kampråb hvad siger det? Nok er nok! Og et par vers det? Til lejligheden. Mere i løn, løn, meget mere i løn. Maria Porse og pædagogkollegerne tyvstarter dagens demonstration i hovedstaden. Nok er nok! Med 3 kilometer spadseretur fra Nørrebro Runddel til hoveddemonstrationen ved Christiansborg. Det handler om, at vi vil vise, at vi på tværs af fagforbunden og faglige vores faglige kunde står sammen, skulder ved skulder. Ja, så handler det også om at blive set af arbejdsgiverne. Vi håber på at få råbt hele banden ind på Christiansborg op. Vi håber på at få Siler og Sofie Løde til ligesom at se, solidaritetspakken den holder, og den holder big time. Det er i morgen, den skal stå sin prøve, når forhandlingerne begynder igen. Meget mere i løn! Forventningerne blandt de fremmødte er blandede. Jeg håber på gennembrud. Det er på tide. Jeg vil egentlig helst have, at vores forhandlere ligesom træffer de afgørelser der. Man skal forberede sig på det værste, men håbe på det bedste, og det er det, jeg gør. Maria Porse selv tror på et godt resultat. Jeg håber, at de får lavet nogle løsninger, der er tilfredsstillende for os alle sammen. Nok er nok! Nok er nok! Kasper Skrøder, her hører vi altså fra demonstranter, men hvad er det, de håber på at få ud af demonstrationerne? Altså tusindvis af mennesker er samlet her ved Christiansborg i København. Der er folk samlet i hele landet. Når man går igennem menneskemængden dernede, som jeg gjorde for et stykke tid siden, ja, så støder man på sygeplejersker, på skolelærer, på soldater, på politibetjente. Og det er en af pointerne med, hvad man forsøger at opnå. Man forsøger at vise, at man står samlet stadigvæk, nu hvor forhandlingerne ser ud til at gå ind i deres allermest afgørende fase, som flere talere har sagt herfra scenen. Det er slutspillet nu. Ja, så det er det, der foregår på gaden, men så er der altså forhandlingslokalet, hvor parterne så igen i morgen mødes for at forhandle. Hvor står de forhandlinger egentlig? Er noget andet, som talerne her har sagt, og som jeg også har hørt fra topforhandlere på begge sider af bordet, det er, at de siger alle sammen, det ser svært ud. Sådan er det selvfølgelig altid med overenskomstforhandlinger, men der er en klar fornemmelse i begge lejre af, at det bliver ikke let at finde en aftale i forligsinstitutionen. Vi ser statsministerens udmelding i dag om at reservere de penge, man sparer til en velfærdspulje. Folk rundt omkring gør sig klar til konflikt. Det skal man nok ikke tage fejl af, men man har altså stadigvæk indtil på tirsdag til at finde en løsning. Statsminister Lars Løkke Rasmussen vil øremærke sparede lønkroner ved en eventuel lockout til en